God fredag weekend. Så bliver jeg færdig med mit danske video om Boeing og Airbus. Det er 5 år 3, jeg har spist et par stykker skiltelakrids. Tænk på lige at lave en skål slik, så vil jeg lige uploade til sidst og skrive en tekst. Upload den her, så vi lige lægger og se Star Trek. Det her, det gør jeg uden det optag. Jeg vil lægge og slappe lidt af. Se Star Trek. Så skal jeg lave varm mad også. Så vil jeg lave varm mad. Jeg vil lige lægge der, så vil jeg lave ris. Ris med tun og ketchup og ristet løg. Så det smager fint nok. Og jeg spiser på støtter de der skiltene. Så der er meget tilbage, skulle jeg altså ikke have nu. Vi klipper nogle af de kæmpe stykker sløb, klipper dem lige over. Jeg vil lige opluk det der færdigt, mens jeg spiser det her.